Forskning i fremtidens afgrøder handler om at finde nye former for afgrøder, der kan hjælpe os mennesker i forhold til de stigende befolkningstal og de ekstreme vejrforhold, som vi står over for nu og i fremtiden. Det her er Birgitte Skadhauge, adjunkt, professor og forskningsdirektør på Carlsberg Group Research Laboratory. Min forskning omhandler rigtig meget fremtidens afgrøder. Her prøver vi virkelig at finde ud af, om man kan forbedre fremtidens afgrøder på sådan en måde, at man kan udvikle og innovere nye afgrøder, som bedre kan modstå de store og meget ekstreme klimaforandringer, som vi jo hører meget om, at der er på vej, og som vi allerede begynder at se de første effekter af. Her har vi så i valgt at bruge byg som en af de store modelorganismer til at studere det her, fordi det er en højere plante, altså i hele planteriget, og den har vist sig egentlig at være en meget gammel plante. Mere end 8.000 år gammel har den været under domestikering og udvikling i det hele taget i agerbrug og landbrug. På Carlsberg Group Research Laboratory har man som en del af et internationalt konsortium brugt 10 år på at kortlægge byggens genom. En kæmpe bedrift, der giver en generel forståelse, som kan bidrage til en præcis og dedikeret udvikling af fremtidens afgrøder. Og når man har fået afsløret hele genomsekvensen og fået den sat sammen i den rigtige rækkefølge, så har man jo en fantastisk værktøjskasse til at udvikle fremtidens afgrøder også, fordi så ved man, hvad det er for nogle gener. Og det, vi har kigget meget på, det er også at finde ud af, hvornår er generne så udtrykt under hvilke forhold. Vi har udviklet en ny teknologi, hvor vi kan gå hen og finde de nye genetiske varianter, som er forbedret i forhold til det, planter har i dag. Og dermed kan vi forhåbentlig i fremtiden finde nye typer af planter, der har et højere udbytte for landmændene, som dyrker dem igennem en bedre varme- og tørke- og kuldetolerance, som også kan være af stor nytte, hvis man gerne vil dyrke afgrøder i det nordlige Skandinavien eller på Grønland, som jo også begynder at have dyrkningsegnede områder i dag. Birgitte og hendes hold finder også en masse inspiration fra gamle afgrøder, som eksempelvis Kenopodium quinoa. En afgrøde, som inkaerne begyndte at dyrke for mere end 4.000 år siden, på trods af udfordringer som et højt saltindhold i jorden og meget lidt regn i de dyrkede områder. Vi har hentet en hel del inspiration og er i gang med at hente inspiration. Kan vi bruge den også i andre afgrøder? Er der nogen af de gener, der giver ophav til den der forbedrede robusthed, som den har i forhold til mange andre planter? Og kan man bruge det i kornsorter eller i andre typer af de store afgrøder, som bliver produceret over hele verden, og dermed opnå nogle bedre og mere bæredygtige typer af afgrøder?